rigeligt at arbejde med, så... Det er derfor, de blinde, de aldrig springer elastikspring. Ja, det skræmmer lige med førerhunden. Du piver altid over, du er ved at dø over den der dræberbakke på vej op mod det gamle Fentor. Og vi er glade for selv de små personer, for vi bare skal på alt i næste land. Lars Lykke, er det rigtigt, at du nasser på systemet? Ja, det beklager jeg. Jeg er sgu blak, mand, altså. Kedelig. Det er jeg sgu ikke, altså. Jeg skal pisse, altså. Tak skal I have, altså. Tak skal I have. Men du elsker mig stadig, Lars Lykke. Jeg er så ked af, den hænger ned. Jeg har glemt mit buskort. Nå, ved du hvad, det er lige meget, du låner fra mit. Super, tak. Vidste du, at et menneske i gennemsnit har sex 3.000 gange i et liv? Nej. Så har jeg 2.998 gange til gode. Jeg tror, Thomas, vi lige skal opbatte og snakke lidt om hierarkiet i revy, ikke? Hvordan stæver man til G? Q. Vinter, vinterstil. Vi har til det særlige nu til. Man bliver 20 år yngre. Hold kæft! Det handler kun om mig, at vi er ven. Klasseklassen, hvad er det? Der står her, at havnen skal renoveres og gøres mere spændende. Ah, det trænger den også til. Kan vide, hvad de vil gøre vandet i mellemtiden? Se, det er noget vrøvl. Er der noget, jeg kan, så er det da love, at jeg kun sjældent holder, hvad jeg lover. Findes kun i ét eksemplar. Hvad siger du skal? Hvad siger du skal? Mor! Ja. Se, hvad jeg har lavet i børnehaven. Undskyld, men jeg tror de ikke, at de husker forkert. Hvad har? Antyder de, at jeg lider af emmentaler? Nej, det er lige nej, du kan få nej ud, så lad det på dig. Nej, det sagde jeg også til, fordi jeg hver morgen, når hun er gået, så kommer nabokonen ind og puster ham op igen. Ja, hvad siger du, Marianne? Jo, har virkelig dejligt. Ja. Nu rejser dig op. Er det dig, der kan vælge en bil? Ja. Nu skal jeg lige sige dig noget. Sådan en har jeg altid gerne ville have.